Her er koden. Hvad for en kode? Nu troede jeg bare på, at jeg staver elendigt. De skal ikke vildlede os. Det er sandt, hvad han siger, herr betjent. Han er elendig til at stave. Hvis de vil have bevis, så lave en staveprøve. Lad gå, Carl Smart. Lad os så se, hvad du kan. Nu skal vi indlede Heimlich-manøvren.